Jeg hedder Vibe Søvndal. Det er den virkelige test i dag. Det synes jeg er at tage ud i virkeligheden og se, hvordan det er. Hvis man tager ud i et hvilket som helst plejehjem i Danmark. Jeg har været rundt, tror jeg, og besøgt 20 de sidste år. Jeg har været rundt, tror jeg, og besøgt 20 de sidste år. Det er løgn, det siger. Det er løgn. Jeg har ikke fundet et, hvor der er kommet flere personaler de 6 år, I har været med magten. Tværtimod har stort set alle skåret ned. Jeg har ikke fundet et, hvor der er kommet flere personaler de 6 år, I har været med magten. Tværtimod. Et af de plejehjem, som Vibe Søvndal rent faktisk har besøgt, det ligger her i Asp ved Struer. For her på Asp Plejecenter bor Vibe Søvndals mor nemlig. Han ville have fået at vide, at vi bruger flere timer i plejen. Det er en jævn stigende kurve fra år 2004 og til og med i dag. Lad os se på tallene for Søvndals mors plejehjem. I 2004 blev der brugt 601 timer per uge på pleje af de ældre, altså ikke på administration. Og antallet af plejetimer er gået op til 649 timer per uge i år indtil nu. Og det er samtidig med, at antallet af beboere på Asp Plejecenter er uændret.